Goddag. Så står vi i brandtårnet i Lille Vildmose, og jeg tager ud for at kigge efter nogle fugle og nogle elge, og hvad jeg ellers kan være heldig at finde herude. Indtil videre har vi set to store tårnskader, og vi har set to elge og en hel masse gæs. Og der kommer lige en bitte film med elgene, og den kommer her. Har vi der? Der har elgen vist været.